tilslutte den ham, og så bliver de der den Hvorfor bare ikke skåle i den første runde? Ja, ja. Det var fordi, vi gav jer en chance. Det var fordi, bare ikke gav jer en chance, ligesom op, at det var svært jer ude, det var videre. Vi kunne ikke finde på at lyve for jer. Altså, vi kunne ikke finde på at sige, at vi gav jer en chance, så ikke gjorde det. Det var en dårlig taber. Så når du er her. så jeg skal på det næste altså der, altså den der tilslutte der Hvad skete der overhovedet? blev dans. Og så kommer jeg. Det var det dumt forsøg, det der. Jeg ved, det vi gør, vi laver prøver at lave forsøg. Det er ikke så godt. Ja, det er klart. Ja, vi lige har bare langt hår. Og hvis vi gør sådan der, Det har du også haft. og så sådan der, og så her,